Klar? Ja. Ja. Oh ja. Yo, Patrick, give me chilling, guys. Let me sing. Yeah, dude, can I go? Han der solbriller midt på, med huden der. Fucking chilling, guys. Han er bare en sort syg, der er en mere. Han er bare en mere, som bliver din syg. Har du fået noget, så dummer det en lille der. Jo, vi kan da gå her. Vi flytter alle sammen, der kommer. Ja, det er da rigtig kedeligt, som vi står. Jo. Ja. Jo, I know. Og hør, det er ikke noget, du tur. Chill. Jeg skal vi. Det navn er David Kåre. Jo. Han sidder om der bumsen. Der melder pludselig med dans. Han vender plan. Ikke sekretær. Han laver en sidste musik med en indlægstær. Han er så dårlig, han ikke kan synge mere. Det kan han få, der flækker alle sammen her. Hey, baby, det er det vi ser. Ham det sorte, ham det flækker alle sammen. Inden man ser. Det er freestyle lige der. Lysene kan han få. Yeah, yeah. Hold da fast. DJ Stefan. Alle bruger bly. Og vi gør alle piger til fred. Skal der have nogle varer? Rigtig de farer. Lad os se video. Jeg pumper op i fucking vand. Har du et problem? Du med vand. Nej, mand. Jeg glider lige om lidt. Sutter pik. Bare stop den, jo.